kolde stråler lyser ind på vores nøgne kroppe. Du lægger dig på siden, jeg rækker hånden ud, lader mine fingre finde vej hen over din hud. Fornemmelsen er stadig den samme, mine følelser er stadig de samme. Hvorfor ligger jeg her, når vi to er forbi? Hvorfor kan jeg ikke give slip? Hvorfor falder jeg